Hvad så sammen, og velkommen til noget korset. Hvad så YouTube, og velkommen til en ny serie på min kanal sammen med Rex. Ja, akavet start. Ja. Ja. Men det er simpelthen korset det her, fordi jeg gider ikke rigtig at optage competitive. Jo, det vil jeg gerne på et senere tidspunkt. Ja. Lige her i starten. Og jeg har ikke rigtig nogen seere, så jeg gider jo ikke se en halv time, 40 minutters videoer. Ja. Man skal jo have nogle seere. Det betaler sig ikke at bare lægge 100 videoer op, og så er der en, der har set den på hver. Altså du har en seer hele tiden, som bare har set den igen og igen. Og ved du hvor de er? Jeg tror de går af. Jeg tror de går af. Men det er bare der. Ja, de går sikkert helt. Ja. Op! Wow. Der er en til. Der er en til. Wow. Fuck, jeg havde et stik nej, mand. Jamen, der er stadig til, ja. Er du død? To til. Nej. Nå. Nå, GG. Jeg har købt P90. Hvad har du købt? Jeg har kun købt Deagle. Jeg har ikke råd til meget endnu. Wow, den der grenade ligger dårligt. Jeg er begyndt at lukke sådan lidt frem. Fik en med Deagle. Jeg er lige foran dem. Au, ej. Ja, jeg reloader. Jeg kigger på dig. Ej, det kan fandme ikke passe, jeg ikke har fået kill endnu, mand. Hangman! Okay, for helvede, jeg kan sgu da ikke købe en skid, mand. Jeg er ekro. GG. Ej, jeg tror godt, jeg går af den her gang. Jeg dør hele tiden, banana. Gør du? Ja. Du må gerne. Du skal bare vide, at de kommer midt eller sådan noget. Der er mange, de begynder bare med at komme midt nu. Ja. Ej, for helvede, så kastede jeg granaten. Wow. Ja. Jeg havde bare skudt. Nej, for helvede, jeg får lidt kill, ikke? Og så dør jeg igen af Hangman. For helvede, mand. Jeg tror, jeg er syg. Så er en 4. Jeg tager, lad os gå banan. Jeg er MP9, kan du huske det? MP9 OP. Ja, det kan jeg godt huske, da vi spillede competitive, hvor vi bare ownede alt med MP9. Væk, hvad sagde fuck. Hell nah. Noob. Wow. Fik vi ham? Nej. Ingen gang. Jeg prøvede at få ham, men så blev jeg hele tiden dækket. Jeg fik ham. MP9 OP. Godt. Wow. Det er bare det nu. Come on, chop. GG. Fuck, vi er ingen egentlig. Går vi bag banan igen? Nej, jeg går af. Så vil vi bagud 4-0. Og vi dør bare hver anden minut. Wow, jeg har en, der lægger på vores hold. Jeg tror faktisk folk de vil hellere se os dø end at leve i CSGO. Nå ja, det er det CSGO går ud på. Ja, det er at dø. Ja, jeg har lige klaret CSGO, fordi Tænker du dig, eller stopper du optagelsen? Helvede, jeg kan ikke købe en skid. Ja, Nej, fordi der er ikke en skid med CSGO. Ej, det var faktisk ikke sjovt det der. Går du B-banan? Ja, nej, jeg går ikke banan.
Jeg går banana. Det var heller ikke sjovt, det der. Hvor den ligger. Der var en der. Der var en. Så lad være. Gem dig. Løs. Granater. Andy! Eller er det ikke med et andet kill? Jo! Fuck, jeg vil! Au. Ja! Hvordan vidste han, jeg var der? Jeg aner det sgu ikke. Lorte game. Ha! Nej! Var jeg sidst, mand? Fuck! Ej, jeg tager sgu Asimov igen. Det gik så... Ej, det tør jeg faktisk ikke at sige. Jeg tog bare min Blood Tiger Star Trek. Den er jeg bedst med. Se hvor hurtigt jeg kan skifte gun. Fuck. Lille Lasse. Nej, lille klasse. Fuck, jeg tror det var så Lasse, mand. MP9OP op af banana. Jeg var kigget op af banana. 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 Ja, jeg rusher bare op af banana. Der kommer en. Lad være med rush. Sagde det. I skal bare rushe. Jeg fik en fucking assist. Ved du hvad det betyder? Det betyder... Celebration start, come on. Celebration start, come on. Celebration, just come on. Copyright. Copyright. Celebration. Ja, det gik sgu rigtig godt. Altså, vi ownede fuldstændig. ja, vi owner til at vi sådan, ja, prøv at se statsen, altså jeg er på førstepladsen, og du er på anden. Ja.